Så det var selvfølgelig ikke din første kamp på Blå og Arena, men det var første kamp i Blå og Hvid. Hvordan var det ligesom at få den her debut? Det var dejligt. Det er den sjoveste kamp, jeg har haft her på Blue Water Arena. Det var en god kulisse, og det var en dejlig kamp og en god start for os. Så alt i alt var jeg en tilfreds mand, da jeg gik i seng fredag aften. Ja, hvordan var det netop at få den her sejr i sådan en åbner? Det er klart, det giver et boost, ikke kun til os som trup, men også til hele byen og til fansene. Og jeg tror, den har skabt noget optimisme. En optimisme, som vi egentlig har været gode til at have internt i truppen gennem hele den her opstart, vi har haft. Men også en optimisme, så den så dejligt, den spreder sig. Det er en stor opgave, der venter os, men den har givet noget selvtillid, og den har pakket noget af de mindre gode oplevelser væk fra efteråret. Så det er helt klart den følelse, vi skal tage med videre. Det bliver en anden kamp. Lyngby modsat også får nok ikke den start, de håbede i hvert fald, hverken resultat eller præstationsmæssigt. Men jeg tror, det er vigtigt, at vi holder fokus på de ting, vi kan. Og vi skal ud og jagte den følelse, som vi fik i fredags. Jeg tror, det er meget sundt, at man ikke glemmer, hvordan det er at tabe. Fordi det er trods alt den følelse, der er modpolen til den anden, og den skal vi for alt i verden undgå. Så vi skal ud og jagte 3 point igen. Ellers så er det fuldstændig ligegyldigt, hvordan vi præsterede i fredags. Og i fredags, som du siger, der var god knald på lægterne. Hvor afgørende bliver det også, at der trods alt kommer nogle Esbjerg-tilhængere afsted til København på søndag? Jamen, det betyder helt klart noget. Det betyder, at folk går op i det. Det giver også en eller anden ekstra forpligtelse til at præstere 100%. Lyngby er egentlig et sjovt sted at spille, fordi der er egentlig ikke så mange mennesker, men der er altid god lyd på. Så det er klart, at det vil være rart at have nogen, der også holder med os, og det er også sjovere at have nogen at fejre sejren med bagefter. Tak.